Jeg hedder Julie, jeg kommer fra Ishøj, og jeg er 20 år gammel. Og ja, til daglig så er jeg salgsassistent i Bilka, hvor jeg sælger alt lige fra tv til mobiltelefoner og film. Så I kan møde mig der. Så jeg har fået sådan en lækker lille ting her, hvor jeg skal trække spørgsmål. Og få lidt forskellige spørgsmål og svare på dem forhåbentlig. Så lad os starte med det. Hvorfor meldte du dig til X on the Beach? Ja, altså det var jo det, jeg rigtig gerne ville have, I skulle se i programmet. Men jeg kan give jer noget af det. Jeg har været igennem en rigtig hård tid, så jeg trængte til lidt opmuntring. Og det følte jeg for, at X on the Beach kunne give mig. Kunne gøre mig lidt ung igen og komme til at føle lidt levende. Ja, det var det. Så, hvor går du i byen hen? Jeg går i byen i København. Selvfølgelig. København er det bedste. For mig. Så ja, der går jeg alt lige fra retrobar til karaokebar til A-bar. Også. Det er hyggeligt. Ja, der kan jeg også noget. Nej. Kunne du finde på at få hjælp til noget hos en kirurg? Ja. Jeg aflyste en plastikoperation for at være med i X on the Beach med min næse. Jeg er ikke så glad for min næse. Min mor, hun synes, det er en charme, men det synes hun allerede jo altid. Så jeg får den stadig lavet på et eller andet tidspunkt. Bare ikke lige nu. Jeg beholder den lidt endnu. Så ja. Hvordan scorer man dig? Humor, det var en frem. Er du ikke sjov, så gider jeg ikke. Sådan er det bare. Du behøver ikke se godt ud. Du skal bare være pissehammerende sjov og charmerende. Og det er det. Hej, hej mand. hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Ej. Det duer jeg jo ikke. Det aner jeg jo ikke. Inden jeg tog ned i X, så synes jeg faktisk, det var Frederik. Men det er jo lidt akavet, når det er, at en af mine veninder er... Ses lige nærmere. Så. Ej, du. Så ja, det er super. Jeg ved ikke lige, hvad jeg synes nu. Det får man jo nok at se, hvis jeg ser lidt reality show. Godt. Hvor meget træner du? Jeg træner i hvert fald hver anden dag, med mindre at jeg har været på druk og rigtig mange timer. Fordi så er det ikke så godt at træne. Så ja, jeg prøver at træne hver dag. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Det er nok mine bryster. Det kan godt være, når jeg har tøj på og sådan noget, da det ikke ser ud af meget, men jeg vil sige, de sidder lige i skabet. De er ikke for store, de er ikke for små, så jeg er pænt tilfreds. Og det er fyrene også, når jeg smider tøjet. Ja. Så tak for nu, og vi ses i X on the Beach sæson 3.